Altså, jeg tror, at det er en ny start, og jeg tror på, at der kan ske nye ting, og det er en ny begyndelse i forhold til, at vi har mødt rigtig meget modgang gennem den her tid. Så jeg tror på, at det ligesom er restart, og så tror jeg på, at vi kan få nogle point ind den her sæson. Det er i hvert fald min tanke. Ja, det er ligesom også en mulighed for os at sætte nogle nye mål og nogle nye ambitioner for, hvad vi gerne vil opnå i den her sæson. Hvad er det for nogle mål og ambitioner, I har for sæsonen? Jeg tænker, at vi alle sammen er interesserede i at gøre det endnu bedre end sidste sæson. Måske gå efter en top 3, eller altså, vi har i hvert fald et klart mål om at nå Champions League på et tidspunkt. Ja, man kan sige, at hver kamp, vi spiller, den spiller vi for at vinde. Men vi er også klar over, at vi også gerne vil have et flot spil. Vi vil gerne have indspillet nogle mønstre og få nogle gode relationer. Ja. Men jeg tror, når vi har fået implementeret det, så tror jeg også helt sikkert, at resultaterne automatisk vil komme. I to er måske, selvom I er unge, nogle af de mere rutinerede spillere på holdet efterhånden. I hvert fald i FCM-regi. Hvad betyder det for jer, jeres rolle på holdet? Altså, jeg tror helt sikkert, det er vigtigt, at vi går ind og tager ansvar og viser, hvordan man skal gøre tingene. Men ikke dermed sagt, at også give plads til de andre, fordi at de andre har også et kæmpe potentiale. Og jeg tror også på, at de kan gå ind og gøre en forskel. Ja, og vi har jo også været i de unges, eller vi er jo selv unge, men... Ja. Altså de nye, eller dem, der kommer op, den situation har vi jo selv været i. Så jeg tænker, at vi kan give en masse sådan der erfaring videre til dem. Og for mig er det også bare vigtigt, at de føler sig trygge. Ja. Fordi det gjorde jeg selv, og det var det, der var afgørende for, at jeg selv kunne udvikle mig. Mm. Hvordan er man en god rollemodel som jer, eller hvordan er man en god erfaren spiller på hold? Altså det, jeg havde brug for, da jeg rykkede op, det var den her omsorg. Og den her, hvad kan man sige, følelse af at føle sig god nok, fordi man er meget usikker på sig selv, når man rykker op. Så det er helt sikkert noget, jeg er opmærksom på for de unge spillere til at føle sig trygge og sige til dem, både i talesæt, at de kan komme til mig, hvis der er noget, og jeg gerne vil vejlede dem, så gør det, jeg nu kan. Ja, jeg tror også, det er vigtigt, at alle føler, der bliver troet på en. Ja. Og der er plads til, at man kan være sig selv og udfolde sig og udvikle sig på sin egen måde. Nu starter så sammen lige om lidt. Hvordan skal I gå ind som FCN-mandskab og gribe det an? Sæsonen er der. Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tænker helt sikkert, at vi skal vise, hvad vi kan, og vi øver så meget, vi kan her i preseason. Og så igen de her mønstre, få indarbejdet dem og få nogle gode relationer. Så skal det nok komme. Ja. Er det også din tanke? Og Katrine, du havde jo personligt et rigtig godt år sidste år med landsholdsdebut, og faktisk du startede også inden på landsholdet, og du havde en rigtig god sæson. Hvad er jeres personlige ambitioner for den kommende sæson? Altså jeg tænker i hvert fald, fra mit synspunkt har jeg en masse, jeg stadig kan udvikle på her i Kvindeliga. Så bare blive endnu bedre og blive endnu mere erfaren seniorspiller, så ja, det vil jeg helt sikkert arbejde på. Ja, det er det samme med mig. Altså bare blive ved med at lægge mere og mere på mit eget spil, og vise hvad jeg kan. Jeg tænker, hvad er det? Er I klar til den nye sæson? Ja, det er vi. Tak skal I have.